Hej, det er Charlie. Det er den fjerde dag. Det er søndag. Og jeg er lige kommet hjem fra min anden behandling af de to søde piger derovre. Jeg er mega, mega træt. Og jeg har hørt, at jeg skal igennem et eller andet udrensning i eftermiddag. Hvor det er noget med, at jeg skal drikke en masse urter. Og så vil jeg nok få det ret stramt. Der er i hvert fald gang i den anden ende, skal vi sige det sådan, hvor der kommer slakker og ting og sager ud. Så udrensningen er åbenbart godt i gang. Først så fik jeg den i formiddags efter morgenmaden, der fik jeg den første behandling, som er den samme som de andre dage. Jeg tror, det er sådan lidt afklimatisering og lidt allround olie, som de arbejder i medianbanerne op og fra og ned. Og så ind i sådan et dampmaskine, hvor jeg ligesom sidder inde i sådan et, jeg ved ikke, det virker som sådan virkelig gammeldags, ikke torturinstrument, men altså, jeg har taget billeder af det, jeg skal nok vise det. Jeg sidder simpelthen med hovedet op over inde i sådan en kasse, tynde ting, hvor der er damp i, og det er mega behageligt og sådan noget, man bliver meget afslappet, og lige nu kan jeg lige se, der er virkelig gang i mange krybdyr og fire ben og sådan noget heroppe. Det var rart, og nu er jeg sådan helt familiar med den der behandling, så det var super behageligt. Efter frokost, som igen var helt, helt fantastisk, så fik jeg en ny behandling nu, som er ligesom sådan noget på tør hud. Sådan noget gurkemejepulver. Det er åbenbart ikke til at spise, fordi jeg fik noget i munden, og det skulle jeg åbenbart ikke spise. Det er kun til ekstern brug, eller hvad det hedder, udvortes. Men der kører de nedfra op i bevægelserne, at det der pulver op på kroppen. Så det er ligesom sådan en form for ekstrem peeling med fire hænder, altså to behandlere i gang samtidig. Og det sætter eddermame også gang i noget system, så jeg kunne mærke, at jeg skulle ret hurtigt på toilettet, da jeg kom hjem. Og ellers er vi sådan lidt, jeg vil sige, Cornelia er i godt humør, vi to andre er ret udmattede og bare sådan trætte og helt klart i gang med noget udrensning. Det er fedt, og vi hygger os, og det er rigtig, rigtig godt at være her. Ja, jeg fortæller videre, hvad der sker i morgen. I dag har lægen ikke, Dr. Jairkisan, han har ikke været her i dag, og der er også styr på det. Vi får vores måltider, og vi får vores urter og elixir. Og så du ved, der er styr på alt det der. Så nu skal vi lige overveje, om vi orker at tage en svømmetur i det her rismark søvand. Nu har tidevandet vendt den anden vej, så nu er der strøm den vej, og så kan vi komme rundt om den ø, vi bor på, og se. Jeg ved, der er et lille hus oppe i træerne, sådan en lille hytte oppe i træerne, og det kan være, at vi lige skulle over og se på den. Så vi snakkes ved i morgen. Hej.